Mit navn, det er... Thumbs up. Så kommer lige... Du, så kører den bare lige med. Mit navn, det er Karl, og i dag, der har vi taget et par fuldstændig standard NMD med i afsnittet Heat episode 4. I dagens afsnit, der har vi valgt at tage et par NMD med, og nu sidder I nok og tænker, et par NMD, hvorfor har han taget det med? Altså, dem har jeg set før. Nej, det har du ikke. Fordi det her, det er en Friends and Family NMD OG. Forskellen på den her, det er, at man kan ikke finde den her colorway. Du kan godt finde nogen, der har samme stof. Du kan godt finde OG-modellerne med samme klods og med hvid sål. Men sammensætningen, den findes ingen sted i verden. Der findes under 100 par af dem i hele verden. Og jeg vil ved at påstå med, at det er det eneste par i hele Europa. Det her, det er en af verdens mest sjældne modeller. Den er ikke særlig meget hype, fordi der er ikke særlig mange mennesker, der ved, den findes. Og prisen er meget svær at sætte, fordi der bliver ikke solgt nogen af dem. Fordi det er det, der gør med de her modeller. Det er, at de laver dem som en test, og så giver de dem til venner og familie. Og det er derfor navnet hedder Friends and Family. Der følger boks med, der følger papir med. Size tagget er faktisk en del anderledes, end hvad man finder på normale Adidas modeller. Men skoen er den samme. Det her, det er en sko, som de giver til deres venner og familie. For eksempel i julegaver eller fødselsdagsgaver, eller nogen, de sådan bare giver for at få folk til at teste dem. Så de her sko, de er ekstremt svære at få fat i. De fleste af dem, der får de her modeller, sælger dem ikke. De beholder dem selv, enten som samleobjekter, eller så går de i dem og smider dem ud på et andet tidspunkt, fordi why not, du har fået dem gratis. Rigtig mange ved ikke, at de er så mange penge værd. Så en sko som den her, den står lige nu i min butik til 22.000 danske kroner. Og som sagt, så er det rigtig svært at prissætte sådan en sko her, fordi at nogen vil jo sige, shit, jeg skal bare have noget, som ingen andre i hele verden har. Jeg skal have noget, som er fuldstændig unikt og specielt, og vil gerne betale den her pris. Og rigtig mange af jer, der sidder derhjemme lige nu, sidder og tænker, 22.000 kroner for et par NMD, her må have hul i hovedet. Det er ikke mig, der har sat den til en kunde, og han skal selvfølgelig have lov til at sætte den til den pris, han vil. Jeg tror nok, de skal kunne blive solgt til en pris, der er forholdsvis tæt på, hvis jeg ikke bliver solgt til 22, men jeg siger, de bliver solgt til en pris, der er forholdsvis høj. Og det bliver selvfølgelig til en dansker, tror jeg. Det bliver til en udlands samler, der faktisk vil værdsætte, at den er så sjælden som den her. Så bare skal have alle sko, og er villig til at betale, hvad for en pris de nu står til. Så ja, det er en meget dyr NMD, men det er også en meget speciel NMD. Stoffet er den samme kvalitet, som du vil finde på et par normale NMD. Klodserne er den samme kvalitet, og boosten er præcis det samme. Jeg ved ikke, hvornår de er de fra. Det står ikke i dem. Altså, der står de fra 2011, 12. måned, og det passer ikke helt. Det er så langt, så tror jeg ikke, der har været boost. Skal jeg give et gæt, så tror jeg, de er fra en 14-15 stykker, eller noget i den stil. Men hæng mig ikke op på det, for jeg er slet ikke sikker. Size tagget er et anderledes size tag. Den er størrelse 44,33. Så den er 44 en tredjedel, bare skrevet på en anden måde. Undskyld, den er 43,333, så den er 43 en tredjedel, bare skrevet på en anden måde. Og så står der medium fit ind i den, altså skoen fitter 2-16, tror jeg, det er det, de prøver at skrive, at den er medium fit, ikke også? Så der er lidt sjove, anderledes ting ved den her sko. For det første er det en colorway, man ikke har set, og så er size tag lidt anderledes. Noget andet sjovt er, at kassen også er anderledes. Der står også noget andet på. Der står der faktisk, at det er en Mi Nomad Boost, og det er en mandesko, og det er en UK size 9. Så det er faktisk alt, hvad der står på boksen. Der står ikke rigtigt, hvad det er for en sko. Ellers så er boksen rimelig standard, ikke også? Og sådan er det med de her Friends and Family modeller. Det er nogle rimelig standard sko, som så bliver udgivet i meget, meget, meget få eksemplarer og givet ud til folk, som de kan teste. Så sko som de her, det er ikke nogen, man ser på gaden til hverdag. Hvis I synes, det har været sjovt at følge med i dagens episode af Heat, så synes jeg lige, I skulle smide et like og være med i konkurrencen om at vinde de her. Hej, for sjov. Vi ses inde i Sankt Peders Stræde nr. 47. Hvis du kunne tænke dig at se de her sko, så er du mere end velkommen. Ha' det godt.